Ja, det er jo også den her, man kan bare sidde og klikke 30 gange, og det giver ikke noget. Det var det, jeg gjorde i går, ikke? Der var der lidt der. Kroner. Det der rage, det har jeg ikke prøvet nu. Det er de der rage meter. Og jeg har også kun prøvet at få 7 free spins plus bonus. Vi har ikke prøvet at få 4 af dem. Det kan man altså også få. Man kan altså også få 14 free spins plus 3 ekstra free spins, så man kan også få 21. Vi har kun fået den her 7. Så er der free spins bonus, kan være nogle flere free spins eller noget andet. Så er der også skattekisten. 50 på 4 hjul, hvor der er denne skattekiste lander på 4 hjul, indeholder 5 præmier og 50 til 1000. Og også 7 til 21 free spins. Og så har den store gyldne skattekiste på 5. hjul. Det er 25.000-10.000 mønter og også 21. Så, og så er der de hovedspillet. Ham her med det røde er det højeste, og så ham der med klappen for øje. Men alle sammen er gode at få det her, hvis man får halvdelen af hovedspillet skærmen fyldt med de her. Eller bare guldmønterne, hvis man får sådan en helt skærm fyldt, kan jeg godt blive langt mange penge. Så er der 25 linjer. Med alle de der normale kombinationer. Yes. Skal vi have noget free spins? Det skulle vi have. Tak for det. Mange tak. Og ja, vi har fået en ekstra chest. Om jeg skulle have klikket på det eller et andet, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg skulle have gjort det. Jo, der var en chest her. Det er om maks 200 mønter. Det er altså ikke sådan lige... gjorde jeg så 150. Mest maks. Og det er altså 1 krone per spin. Men det kan man altså også vende 21 free spins. En ekstra vej. Hvad skal vi tage? Den her. Og 100. Yeah.
12, næsten 1300 mønter. 51. Ja, det var det, jeg snakkede, jeg starter videoen. Ja, der er ikke nogen, der siger, at jeg skal spille 3 timer. Jeg har spillet 1 time og 20 minutter nu. Og nok på 340, men jeg har ikke noget at lave i dag, så... Se, den kunne godt have givet en masse, hvis der havde været noget wild her og alt muligt. Det er det, jeg mener, hvis man har sådan en par stykker med af de her, og så bare en masse linjer. Se, der var mange af ham her. Desværre ikke nogen her. Så de der wildcards fejl. Ja, så er sådan bare så forsvundet fra min linje hernede igen. Så må jeg prøve at se, om jeg kan finde den Viking of Berserk. Viking of the Wild, Viking of the Berserk. Det er den her. Jeg skal lige rykke kameraet lidt. Og skal lige huske at klikke ned. Ja, der er 500 spilautomater, jeg har prøvet under 10. Så, men det har jeg ikke penge til at bare så prøve master. Spille sådan lige et stykke tid, før man sådan lærer den at kende. Ja, man kan så også lige prøve noget nyt. Bare prøve fra toppen af. Royal Family. Jeg bliver nødt til at dreje, fordi der er sådan et pop ud med mit Visa-kort. Sidste cifre er ikke hele mit kortnummer. Ja, indsat 25 kroner. Det er lige det, man skal lige tjekke. Indsat 1 krone. Og jeg bliver altså lige nødt til at lige kigge på informationen. Det er første gang, jeg ser den her. Ja, free spin symbol. Ram free spin symbol i basisspillet eller hovedspillet for at få 3, det er 8 freeze og 16 og 24 free spins. Det var mange. Og så er der wildcard med naren på.
samt to tilfældige bonuspræmier på 1. jul for mindst 8. Bonuspræmier vil være aktiv under hele Freespins-runden. Almindelige bonuspræmier, det er Wilds, 2 Freespins, fjern 1 lave. Sjældne bonuspræmier, det der med guld, det er de almindelige. 1. juls bonuspræmie, 2 ekstra freespins og 2 gange faktor. Og 4 gange, det er simpelthen guldkronen. Jul 3, jul 2, okay, det er jul 2, 4 gange. Og så 6, og så det er den højeste. Og 5. jul til højre, 9 ekstra freespins. Så er der Royal Chest på jul 5. I basisspillet, eller hovedspillet som de kalder det, er 1 til op til 100 til 2500 freespins op til 24. Og så er der i freespins, kan den få noget mere. Og så er der ham i rustningen, der er den højeste, og kongen, det må være væbneren, kongen, damen og ham. Og så er der alt fyldet. Og så er der 25 linjer. Ja, det prøver vi, og en krone. Ja, det er ham, der er højst og næsthøjst. Og så man vundet 63, det er det højeste indtil nu, men det er så også den højeste her. Og der var 2 kombinationer, der var en her og en op her. Og der er de der sjældne wilds. Der var de der wild. Ja, freespins bliver hele the wilds. Og vi skal simpelthen have 3 af dem, 3, 4 eller 5. Og så er der de der bonuspræmier, hvor der var de almindelige. Og så var der nogle sjældne bonuspræmier på de forskellige hjul. Så var der en Royal Chest. Yes. Der var en masse wild her. Det er også 7. Ja, 27, det er så den bedste. Oha, der var mange wilds der. Ja, må jeg lige kigge til mit upload til YouTube. Som om den er gået stå. Jeg har en dansk vlog video. Ja, jeg blev nødt til at genuploade de 7 dage fra. Ja, nu tager jeg mit keyboard op i sengen igen, som om jeg skulle til at køre Euro Truck Simulator. Det er jeg ikke ved.
Så skal vi have free spins. Ja, skal jeg have 3 af dem. Eller 4 eller 5. Men det er også en hyggeslot, man kan spille for en krone. Skal vi have den snart? Men altså, selvom det er en krone, har jeg fundet ud af, at man kan også godt tabe rigtig mange 100 kroner. Men der kommer mange wild, det gør der. Der kommer mange af hver. Du ser, hvis der har været nogle wild her, så er det bedre lidt. Se her med dame her, så der har været to wild her, eller noget her. Jeg tror, det er sådan en her, der godt kan komme sådan en over en halv side, bare med de ens. Ja, så er der mange, der kommer hver. 7,5 er den højeste. Nej, 27. Skal vi have den nu? Næh, ikke denne gang. Nej, det giver bare ikke sådan rigtig så meget. Kender den heller ikke. Den er fin nok, men den vil ikke sådan rigtig give noget sådan videre. Ja, så er det, og man skal vente og blive ved, så der kommer noget, eller skal man simpelthen bare droppe det og finde en mere. Jeg hælder mere til, så man bare skal droppe den her. Lige nu, fordi det er også, man kan simpelthen bare blive ved og sidde og klikke 100 gange uden der kommer de der free spins, så. Der var mange wild. Ja, den er ikke rigtig noget. Ikke nogen free spins. Ikke nogen af de der chest og ikke nogen bonus. Det var 12 kroner. Men jeg tror altså godt, det er en, der kan give meget i hovedspillet, hvis der kommer mange, der kommer mange ens. Så det er også derfor, den ikke giver sådan vildt meget tip, for den kan altså godt prøve at give rimelig højt i hovedspillet. Og rammer noget, selvfølgelig.
det vil jeg gøre. Men den har ikke givet noget chest eller noget wristband eller noget som helst. Den har kun vundet i hovedspillet. Kommer altså mange af de her. Hvis der har været, det kan altså godt give rigtig meget. Der er for langt over 100 kroner. De skal så bare ligge rigtigt. Og så en fight også. Må lige dreje, må lige prøve igen her. Yes, lad os prøve den igen. Royal Family. Leo Vegas Originals. Og skal altså lige huske, inden man klikker på noget, man skal have. Den er fin nok den her, men den vil ikke rigtig smide nogen af de der. Jeg vil, at vi skulle vende tilbage til den, når den er bedre humør. Ja, de er free spins, så har vi slet ikke fået en eneste af. Og heller ikke nogen bonuspræmier, og heller ikke nogen af de her. Sjældne bonuspræmier har heller ikke noget, og heller ikke Royal Chests. Jeg har faktisk kun vundet i hovedspillet. Det skulle være, at jeg skulle vende tilbage, indtil den bliver i bedre humør. Ikke rigtig give noget nu, tror jeg. Det virker ikke sådan, men jeg tror, jeg skal prøve en anden, og så vende tilbage til den her, måske. Prøver vi lige dreje kameraet. Super Spinner Bar X.